Louise, hvorfor har du dannet den her Smil-fonden? Det har jeg, fordi mine egne børn blev opereret på Rigshospitalet, da de var ganske små, og det gjorde ret stort indtryk på mig, det der med at skulle lægge sådan en lille baby på en måned i fuld narkose, overlade ham til lægerne og håbe, at alt gik godt, og så bagefter være på hospitalet et par dage og mærke, hvor forfærdeligt et sted det jo på mange måder er at være, og så samtidig mærke, hvor varmt mennesker og personalet er, hvor altså, vi føler os virkelig gode hænder, og jeg følte mig meget taknemmelig over, at vi lever i det land, vi lever i, og bare kan ringe og sige, nu vil vi godt lige ind og kigges på, og så jo lige opereres af nogle af verdens bedste læger. Så ligesom der har jeg lyst til at give afdelingen noget tilbage, og det synes jeg så jo også nogle børn, som fejlede noget, der var meget værre end det, mine egne gjorde. Det var en enkelt operation, og så var det overstået. Men nogle af dem, der lever herinde, nogle der har dårlige nyrer, nogle der har dårlige lever, nogle af dem, der sidder her i dag, som altså, har brugt det meste af deres barndom med at blive stukket. Nu står jeg nærmest og tuder. Men altså, det var så rørende at se de der familier, som havde nærmest deres eget køleskab herinde og næsten boede her. Ikke? Og så tænkte jeg sådan, en dag, når jeg får overskud, så skal jeg lave et eller andet fedt for dem. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.